til et massivt nedbrud på stort set alle de vigtige offentlige IT-systemer. Det er nemlig, hvad der i værste fald kan ske, når arbejdskonflikten i IT-virksomheden CSC optrappes den 1. juni. Vigtige informationer kan gå tabt, følsomme oplysninger kan komme ud, og allerede nu har flere af CSC's kunder problemer. På hjemmesiden forklarer Skat, at konflikten i CSC giver en række gener. Skat mangler mange af borgernes nyeste oplysninger, for eksempel om ændrede renteudgifter. De kan ikke se, hvem der har indbetalt og er forsinket med udbetalinger af penge. Og endelig er der problemer med at sende post ud. Det er rigtig irriterende for os, men det er først og fremmest rigtig irriterende for alle de skatteydere, som står og venter på en årsopgørelse, eller hvad det nu kan være. Også Ballerup Kommune skriver, at der kan være problemer med at logge på kommunens selvbetjeningsløsninger. I den 3 måneder lange konflikt har CSC, der ligger her på Amager i Valby, loggoutet lidt over 100 medarbejdere. Men den 1. juni går yderligere 300 i strejke. Det vil kunne mærkes, siger en af de lockoutede. Når vi går hjem den 1. juni, og der sker noget på de systemer, så lægger vi landet øde. CSC's modpart, IT-medarbejdernes fagforening Prosa, forklarer, at systemerne risikerer at gå ned, når der opstår fejl, da der vil mangle medarbejdere til at vedligeholde og opdatere dem. Det er skat og told og CPR og politi. Og det er også nogle driftsting, for eksempel så driftes sygehussystemerne, som ellers ikke kører på CSC, men de driftes på CSC. Prosa frygter også, at der opstår kaos, og vigtige data risikerer at gå tabt. Det, der sker, er, at der kører en kørsel, der går galt, og så kører der bagefter en, der går godt, men hvor den forudsatte, at den tidligere også gik godt. Og så ved man jo ikke rigtigt, hvad man har. Så har man sådan en blanding af noget rigtigt og forkert, og hvordan skal man råde det ud igen? Og så kan data faktisk blive tabt. CSC er blevet tilbudt at medvirke i dette indslag, men har takket nej. Enhedslistens Line Barfod mener, at konflikten beviser, at staten ikke bør bruge private virksomheder til IT-systemer, der er afgørende for samfundet. Det er nødvendigt, at vi har sikkerhed for, at personfølsomme oplysninger bliver behandlet godt, og at vi har forsyningssikkerhed. Indenrigsministeriet oplyser, at man er i dialog med CSC. Ministeriet har allerede bedt CSC om en redegørelse i sagen, og de erklærer, at de har iværksat omfattende afhjælpningsforanstaltninger, der skal sikre den fortsatte drift af CPR-systemet, også efter en eventuel udvidelse af konflikten, sagde indenrigsminister Bertel Haarder i et samråd forleden. Skat håber snart konflikten slutter og holder CSC i kort snor. Vi holder daglige statusmøder med dem flere gange om dagen på chefniveau. Og CSC har fyret en række medarbejdere i løbet af konflikten, blandt andet 2 tillidsmænd. Københavns Teknik